Det var Britney. Piece of me. I dagens udgave af Tillidsbingo har vi valgt at spille først om en række, og sidenhen om hele pladen fuld. Jeg vil om et kort øjeblik begynde at læse tal op, og så kan man, hvis man har lyst, deltage i denne lille leg med tal, ved at lave en plade derhjemme med tallene et eller andet sted mellem 1 og 90, og så når man mener, at man har en række fuld, så ringer man ind på 70. Jamen, hvad er det, var, lille ven? Er du allergisk? Ja. Ved du, jeg blev allergisk overfor? Nej. Snot. Så er det godt, du ikke var i nærheden af den by. Kan du se, hvordan det er, så sætte i halen? Det var en snotby, det her. Fy. Fy for sevans, mand. Fyvand. Åh, jeg er helt tryg i ørene. Men det er da forfærdeligt. Det er som om, jeg arbejder på K3, eller hvad det bærer, det her. K2. K2. Men K3 er sikkert værre. K3 er en natklub i København, tror jeg. Jeg troede, det blev salater. Okay. Sjov nok. Og så var der sådan en lille Einstein, der synes, at vi skulle bruge de der effekter bedre, når nu vi havde dem. Vi har jo lige fundet dem. Vi har lige fundet dem for helvede. Det er altså et beskyttet værksted, det her. Og der var sådan en anden, der sad og sagde, det er et gammelt... Nu kan vi lige tage... Okay. Okay. Der var også en anden, der skrev, at vi spillede jord før, og ja, mig. At vi var nogle genier. Fordi det var gammel Pixie-nummer. Vi skal godt, det er gammel Pixie-nummer. Ja. Men... Og vi har også nogen, der har lavet nogle Beatles-nummer. Men jord har altså lavet... Det var ham, der har legeret versionen, men nu det her jo ikke Millings fedt musikekspert, hvor vi sidder i en time og snakker om et nummer. Det Nej. Har vi slet ikke klog nok til. Det er det, der brug at smide væk. Det er det, Milling gør. Nu bruger vi de lyde genialt. Det gør vi. Og på den måde er alle glade. Tallene for 1-90, ring 71, 3x20, når man mener, man har bingo. Og når man så siger, når vi siger hallo, så skal man sige sådan der. Nej, skal man sige tillidsbingo? Naturligvis. Og så er det der først, når man kommer igennem. Er der creme i hornet? Mm. Så skal vi ind til bageren. Ja. Vi skal også snart lave telefonfisk med slagter Lars. Ej, det skal vi ikke sige. Vi er ikke nå den nu. Det gør vi i morgen. Og skal vi kun lave lydeffekter, når han siger hallo? Er det ikke sjovt? Ja, det er ikke engang nok. Kunne vi gøre sådan, at vi ringer til ham? Ja, det slagter det Lars. Og så tror han er hjemme. Ja, så har han det at tænke på. Nå. Skal vi burde næsten? Nej, men vi kan ikke nå det, Anders. Men burde næsten. Og skal vi gøre det, så bare have én tillidsbingo? Men vi kan ikke nå... Vi kan godt lige til Lars, han har travlt nu. Ja, han hører det heller ikke nu. Nej, han er værd. Og vi skal få hans nå. Snak det, om det. Skal vi tage en plade nu? Nej, det kan vi ikke. Nej, så bliver det for meget mongol. Altså, nu kører vi, at du har ved at finde nummeret, og jeg bare fortæller mere om reglerne. Jo, man kan også lave pladen på forskellige steder. Man kan også bare huske pladen. Og vi spiller som sagt om en hel... En hel t-shirt, som vi har fået specielt produceret af de nye. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad farve de er. De sorte. De sorte får jeg noget at vide. Kender du det, som inde på de gule sider, så skriver man de gule sider. Ja. Godt. Ja, gud. Slagter Lars. Ja, men det var måske også lang vej at gå hen for at få en lille bitte pointe. Som ikke rigtig bliver rigtig sjov alligevel. Nej, næppe. Ja. Men også fordi vi skal ud af den igen, ikke? Og vi skal også spille bingo. Ja. Så har den fundet alle mulige slagter og tikan i Thisted. Ved du hvad, vi spiller bingo, så må vi ringe til i morgen. Bare sjovt, ikke? 70, jamen det er sjovt på her. Helt seriøst, forestil dig, at de tager telefonen. Du kommer hjem, det er helt mørkt derhjemme. Det er virkelig mørkt. Du ved, at du troede, du var alene hjemme, men så er det en lille overraskelse, ja. Som man siger. Ja, ude på badeværelset, så lyder det sådan her. Eller der er helt mørkt. Der er kun små stearinlys tændt, ja. Og røgelsespinde, og ja, en og duft lyder. Af ammoniak. Og han Barry Manilow. Ja. Nå, så er der helt stille. Nej, men han går gubba, ja. Kører baggrunden. Og så tæller du kommer op på sengen, og der bliver lige løftet på dynen, ikke? Så hører du bare, så bliver der løftet på dynen. Og der skal jeg bare vise på standklakker på det. Jo tak, der, og så... siger man bare, ved du hvad, skat, jeg må også videre. Ej, nu skal vi spille bingo. Kan du se det? Helt sikkert på det. Nu vil jeg godt lave det teater. Fy for satan. Spiller vi bingo? Ej, men på at der burde man da... Ej, men det er så dumt. Og det er en lyd, Henning har optaget. Det er det værste af det hele. Det er en lyd, Henning har fundet. Det er det, Gry har fundet. Fy for satan. Okay, forestil dig, du kommer hjem til Gry. Første gang, du har mødt hende. Det er, du skal være date hjemme hos Gry. Gry, vores redaktionschef. Ja. Der er Copacabana. Der er lys hele vejen ud ind igennem en træ. Der lugter kokosolie i hele lejligheden. Det kan du regne med. Og harsk kokosolie, ikke?
Og så står Gry i en silkekilde. Og så siger hun, hej skært, jeg har ventet på dig. Så knuden op af kimonoen. Og langsomt lige højre side af kimonoen til side. Og let spreder benene. Så står Sølle under galber, som man siger. Upsan, det bliver lang julefrokost i år. Så kører rouletten sgu. Tak for den lyd, Gry. Du er på alle måder et smuk menneske. Ja. Åh, der er bare ting, man ikke vil vide om sin kollega her. Det er første nummer, nummer 14. Ej, er det værste, man kan se det, ikke? Nu fik jeg først lige blikket inde i hovedet. Og en meget bleg kvinde. Der var åbent at give mig nogen. Og det er ikke dig, Gry. Det er bare, det kunne være hvem som helst. Undskyld. Om du synes jo ikke, det var sjovt længere. For der er først nummer 14. Og så nummer 15. Er hun sur nu? Nej, Gry er sgu ikke sur. Hun er så dejlig. Bare ikke, at hun bliver sur, vel? Det er, hun er ikke sur. Okay. Men husk at sige tilspinger, som det er det første, når man kommer igennem. Eller hvis man kan sige... Så er der to trøjer. Det kan du regne med. Og en meget lang aften i Hammerup.